fik jeg at vide, at Thomas skulle ikke gøre det alene. Han skulle have Emil til at være med her. Emil var fra Roskilde Festival. Så kom Emil tilbage fra Roskilde Festival. Så skulle deres boremaskine lades op, for at de kunne gøre det der. Så fik jeg at vide i går, at boremaskinen skulle lades op. Okay? I dag så var de bange for, at de ville falde ned, mens publikum var her. Boremaskinen? Nej. Altså selve. Kan de ikke kravle op? Det er alt det andet, så er det bare en stige at kravle op. De kravlede op i dag og fandt det for svært at afmontere det. Det viser sig, at den her tavle, den volder mange problemer. Selv over for teknisk personale. Det er ikke lige til. Men man kan synes, at man skal bare putte nogle bogstaver ind. Og andre bogstaver ud. Tak. Men sådan er det ikke. Det viser sig. Det er ikke et tilfælde. Det er Simon.